Rico V Production. Kammertårn taler for, du ved, at jeg er en all-star. Straight som nummer 1, og jeg så ikke, hvor jeg kom fra. Så lad mig vente om at starte det hele forfra. For 3 måneders arbejde, det er grunden til, at jeg står. Hop med jagten fedt på banen, spotlight og skinner. Jeg kom som en af jer, men nu går jeg som en venner med pokalen i hånden og pengene i lommen. Og jeg er klar til at vente Danmark, så vi gør det sådan. Men jeg har om den under bare skriveblok. Kan I skrive rap, selvom at de tænker på det non-stop. Jeg er forvirret og fatter ikke, hvad der sker, for jeg plejer at skrive rap. Men nu kan jeg ikke mere, alligevel har jeg lagt det så tæt, så perfekt. Stik mig bare en mikrofon, for jeg kan ikke holde igennem. Jeg gør det her for sjov, weekend med politics. Det er bare en lille brus med for, når man er bedst.